Ja, så skal jeg snakke om tekst 12, muslims koranforståelse. Ifølge, hvis vi kigger på det, teksten her har så en indefra synsvinkel, i det at den er, fortalt af en muslim. Her mener muslimerne så, at Koranen er Guds ord, at Koranen er stedt ned fra Gud, og blevet så sendt via ærkeenglen Gabriel til profeten. Ja. Og her i tekst 12, som bruger man så en række beviser, i det at han siger, at Koranen er blevet bevaret siden profetens tid. Som der står her. Koranen er blevet åbenbart i brudstykker. Gud den almægtige tog sig af dens bevaring, rette recitation og det stille arrangement. Han åbenbaret for sin budbringer, hvor hvert åbenbart vers kapitel skulle placeres. Og her er så citater fra Koranen. Det er os, som samler den og forkynder den. Og Koranen blev så også, og det er heller ikke nok med det, så blev Koranen så også skrevet ned under profetens tid. Der var kalifaten Abu Bakr, der så gav ordren til, at Koranen skulle samles, da den var så delt op i flere stykker. Ja. Og en anden ting, som man så kommer ind på i tekst 12, er, at Koranen ikke modsiger sig selv. Her er citatet så, åbenbaringen strækker sig over 23 år. Hvordan kan det være, at sådan en bog, som behandler guddommelig sandhed, metafysik, overnaturlig religiøs tro, tilbedelse, bøn, lov, moral, efterliv, psykologi, sociologi, erkendelsesteori, historie, videnskabelige kendsgerninger og principperne for et lykkeligt liv aldrig modsiger sig selv. Faktisk erklærer den åben, at den ikke indeholder nogen modsigelser, og derfor er en guddommelig bog. Vil de så ikke tænke over Koranen, hvis den var for nogen anden end Gud? Nogen anden end Gud ville de have fundet mange modsigelser deri samt overensstemmelser. Ja. Så det vil sige, at her mener han så, at bogen, altså her så, at hvis den rent faktisk var hvis den rent faktisk var bare en bog og ikke var Guds ord, ville den så have en masse modsigelser, hvor der vil nok være nogle vers, som siger en ting, men så vil den blive modsiget senere hen af andre vers. Og at, som så har sagt, at Koranen blev så åbenbart fra profeten Muhammed over 23 år, og han mener så vel, at hvis der ikke er nogen modsigelser, hvis det var menneskeskabt, så ville det være nogle modsigelser ud i med, at den blev skrevet i de her 23 år. Og siden der ikke er det, så er Koranen jo vel Guds ord. Ja. Tekst 13. Religionshistorisk koransforståelse. Den er så her, så skriver Michael, jeg tror ned, at Koranen kommer ind på, at muslimerne tror, at de har den absolutte sandhed. Og at i Vesten så at det er så en forældet tro, at man burde have nogen, at i Vesten så har der det med, at man har en respekt eller tolerance over for andre religioner. Der har man så ikke i islam, eller islam, ja. Og der var nok, han siger også, at der var i kristendommen den her idé om den absolutte sandhed, men den er jo forældet og ikke længere, og den bliver ikke så taget i trækning længere. Og så kommer jeg så også med, at et citat om behandling af falske overbevisninger.
han mener her, siger han så, Koranen har meget at sige om behandling af falske overbevisninger, men traditionelle muslimske lærte fandt et omdrejningspunkt i 2 vers. Og det her er så det her ene vers. Det første dybt af de svære vers, og her så citater, når de hellige måneder slutter, forlod da afgudstyrkerne ihjel, hvor I finder dem og tager dem omkring dem og lige i baghold på dem. Men angrer de og forretter de bønnen og giver de almisser, lad dem da gå deres vej. Sandelig Gud er alt tilgivende og barmhjertig. Her siger han jo vel, her står der jo, at mindre at de giver almis, så skal man slå dem ihjel. Det er fordi ellers at de er shirk, som man siger. Det er de bruger shirk, og det er altså at de tror på en Gud, som ikke er Allah. Men man siger også, at der er et andet udsagn i Koranen, hvor der er ingen tvang ved sådan. Udsagnet lyder så, i Koranen, så siger han så i Koranen, der er ingen tvang i, altså det her udsagn, der er ingen tvang i religionen. Retskaffenhed er blot blevet gjort tydeligt ved synden. Altså, at i islam, så er der ikke, så bliver man ikke tvunget til noget. Men det er så en modsigelse til det første, altså det første citat, jeg havde fra Koranen. Det første vers, jeg havde fra Koranen. Og det siger, hvor den så rent faktisk kommer med en tvang. Altså, og han siger vel, at de lærte så kommer med en udvej fra hvor det her udsagn, i at med det er at den her vers blev åbenbaret, da var nogle børn i Medina skulle vælge mellem jøde eller muslim, og der så kom den her vers så ned. Men her mener han, at siden Koranen har en masse modsigelser, er den så ikke Guds ord, og at Koranen er menneskeskabt. Ja, det var det.